Det her, det er indgangen til det helt nye LaLandia, som er åbnet i Søndervig. Vi er simpelthen blevet inviteret til at være de allerførste gæster i det nye LaLandia. Og vi glæder os. Og ikke nok med det, så har vi faktisk hele LaLandia for os selv. Det er for Derfor så er den her video en reklame for LaLandia i Søndervig. LaLandia! LaLandia! Men mine damer og herrer, nu bliver det meget, meget dramatisk. Så snart den snor, den er fældet af fars store mave, så er LaLandia officielt blevet åben. Du tror nok bare, vi løber. Jamen far, vi skal lige varme op, ellers får du en fiberspring. Nej, jeg får ikke en fiber. Vi skal løbe 10 meter, mand. Så, er vi klar? Ja. Oh my god, this is a big moment. Oh my god, oh my god! Nå, det er ikke godt. Kunne I mærke det? Det var ligesom lige så stort som dengang, der var en eller anden. Kuldegysninger. Vi var der jo for nogle måneder siden, hvor det ikke var færdigbygget. Det er jo lidt vildt for os at se det nu. Hvor det er færdigt, hvor nu når vi også har set det sådan, hvor det ikke var færdigt. Der er lige nogle få håndværkere, der stadig er her, der lige fik sig lidt her og der, men jeg tænker, det er sådan nogle små ting. Så er vi altså klar til at flytte ind i vores sommerhus. Lad os komme ind og se hytten. Ja. Nej. Nej, så er vi ikke ind. Nej. Mor, der er drømmekage. Nej. Ej, det er vildt. Oh my god, jeg elsker de her vingummi, jeg synes. Der er virkelig styr på det her. Hold da kæft. Okay, det første vi kigger, det er bare det der snack. Hvor skal jeg så? Ikke her i hvert fald. Hvorfor? For der er jeg, sover jeg. Skal jeg være sidste vælger nu? Sådan er det. Her er vi. Christian, vil du sove sammen med mig? Nej, ikke igen. Nå, men vi har faktisk ikke så meget tid, fordi vi skal over i badeland. Ja, fordi det er jo sådan, at der er jo nogen der er over lige nu, som åbner det kun for os. Mm. Så de står bare og venter på os lige nu. De står faktisk bare og venter på os, fordi vi er faktisk 20 minutter for sent på. Fordi at du er så langsom, far. Ja. Christian, han skal heller ikke armbånd overfor. Christian, han skal slet ikke med ind og bade. Skal jeg ikke bade, morgen? Nej. Far, jeg sagde, at du ikke skulle sige det så højt. Nå. Altså, det er jo et helt nyt omklædningsrum, det her. Prøv lige at se. Der er skib på skabene. Vi er de allerførste, der skal klæde om herinde. Hvad siger I så? Drenge. Ad, far. Ej, far. Så. Så bader vi lige her. Wow, det er koldt. Fryser du også nu, Max? Jeg vil at bade nu. Jamen, gør nu. Christian, det er lidt mærkeligt, at du bare filmer os bade. Du sagde, jeg skulle filme dig. Ja, skal vi filme dig bade også? Jeg må ikke bade, jo. Ja. Nå ja. Ej, hvor er det fedt, mand. Det er også lidt mærkeligt at se, at det ser sådan her ud pludselig. Ja, altså. For to måneder siden, der så der altså ikke sådan her ud. Der så det overhovedet så ikke sådan her ud. Der var der tømmer over det hele. Max, hvordan har du det med din begejstring lige nu? Jeg er tom for ord om morgenen. Så tror jeg, lige går og ser, om barnet er åben. Mor. Nå, de er allerede smuttet nu. Hvorfor er det altid en mor, der står med alle håndklæderne? Mine damer og herrer, det her det er allerførste gang, vi ser nogen rutsje i LaLandia. Oh my god. Ej, må vi tage en is? Nej, det ved jeg da ikke, Morten. Mor og far siger, vi må tage en is. Og I ved godt, børn, når I plejer at være med mor og far og skal have en is, hvad må I så vælge? Den billigste. Lige præcis, Max. Kun dem, der med saft. Far, jeg synes, at vi skal tage et shot af far, der gør sådan her med sit hår. Far, vil du gøre det for videoens skyld? Hvorfor noget? Men mens mor hun er hoppet i barn, så tænker jeg, at vi skal ud og prøve rutsjebaner. Hold nu op, hvor er det lækkert at sidde her og bare lave ingenting. Ligger mor bare oppe i barnet, eller hvad? Som hun plejer. Hun har fundet det sted, hvor hun kan ligge og hygge sig. Hvis der er noget, man kan få her i LaLandia, så er det mut i tid. Kan vi tænde bølgerne? Nej. Ja, vi skal have bølger. Kan mor hoppe i? Ja, men mor, du kan ikke ligge deroppe hele dagen. Åbenbart ikke. Og så er det høje knæ, alle sammen. Ja. Nej, du går jo og bølger. Prøv lige at se Christian. Ej, det er også lidt synd for ham. Og jeg synes faktisk, det er mega lækkert. Man kan gå helt herud til den der ting, hvor der er kæmpe store bølger, men man kan stadig kunne. Må jeg ikke snart komme med ned? Christian, jeg kan ikke høre dig. Må jeg ikke komme med ned snart?
Det er ikke lige, hvad du siger. Altså, hele Lalandia her, det er faktisk... det har det her tema, ja, som er Vesterhavet. Det er ligesom en strandpromenade. Prøv at se. Det ligner sand, det der. Og fyrtårn, og der er kræs på væggene. Ja. Det er et ret fedt tema, især når vi er ude ved Vesterhavet, kan man sige. Og prøv at se her, Christian. Den der skrue derop, den har jeg skruet. Er det ikke den? Jeg vil nok ikke pille for meget ved den. Nej, nej. Der kommer jo fnuller i munden. Så når I lige kommer rutsjende her, folken, så skal I lige huske på at kigge op og se på min skrue hurtigt. Christian, der er lige sket noget, og det er fordi, at jeg kan ikke lokke min familie med op i en rutsjebane, og jeg er lidt tvunget til at tage dig med noget. Kan du ikke bare køre alene? Jeg kan ikke tage... Det er en firemand. Jeg kan slet ikke tage alene i den. Vi er sgu kun to. Ja, det er lige meget. Men altså, den er ikke farlig, vel? Nej. Jo. Jo, den skal rotere. Altså, nu skal vi prøve endnu en rutsjebane, og det her det er faktisk allerførste gang, at Naja skal prøve en vandrutsjebane. Oh my god, Naja! Det her, det er wave surfing, og det er faktisk det eneste Lalandia her, som har det indenfor. De har den også i Rødby, hvor den er udenfor. Jeg har aldrig nogensinde prøvet wave surfing før. Nej, så jeg glæder mig rigtig meget til at se dig. Med min balance der kan jeg altså godt tillade mig at være lidt nervøs lige nu. Morten, du skal halskæde her, for det betyder, at du bliver kvær lige når jeg ved ikke alt hvad. Morten, du skal tage halskæde her, så skal du skrive testamentet. Ej, Max. Det her, det er Lalandias største sauna, og faktisk måske en af Danmarks største saunaer. Den er kæmpestor. Der er virkelig plads til mange mødre her. 110 personer. 110 personer. Cirka 5 mødre. Sauna bus. Det fede er jo, at man kan sidde langt væk fra hinanden, hvis man ikke kan lide hinanden. Det er dejligt. Ja, nu er vi i hvert fald ikke. Det er dejligt, det her, Christian. Er det varmt? Ja, det er varmt. Det er virkelig dejligt varmt hernede. Men luften er godt nok koldt, Christian. Det er faktisk lidt fantastisk, at vi bare kan sidde her og have det hele helt for os selv. Ja. Det skal vi være ret prislykkelige for. Det er ret fedt. Det er ret privilegeret. Ja, det er det. Det er også godt, det er ikke alderen værd, at få lov til det. Ja. Det ved vi udmærket godt. Tak til Lalandia for det. Mange tak. Det var vise ord fra Finn. Ja. Kan du lave et trick ned i vandet, Naja? Hvad var det? Det var et godt nok kæmpe god trick, det der. Det skal så hurtigt, vi ikke engang så det. Jeg kan flyde. Jeg er ved at få gammelmandsfinger, og nu skal vi op ad vandet, fordi der er masser af ting at se nu her i Lalandia. Hold da fast, en sej effekt, Christian. Men nu er vi altså færdige med at bade, og nu skal vi op på Danmarks største bones, som ligger lige her i Søndervig. Og det glæder vi os til. Og vi er faktisk de allerførste gæster, der kommer til at indtage. Sådan. Ej, mener du det? Hvad nu? Christian, jeg gider ikke alle de der effekter, det er vildt meget arbejde. Nej, lad mig, Christian, Christian, jeg... Du synes så irriterende, Christian, nogle gange. Det er da vildt fedt. Ej, hvor er det hyggeligt her. Ej, hvor er det fedt, mand. Jamen, det er virkelig fedt. Ej, så er der dækket op til os her. Ej, og der er ketchup. Jeg tror, der er én eneste ulempe ved den her restaurant. Det er, at der er ikke nogen, der sidder og snakker sammen sådan her. Alle får lige sidder sådan her. Det er alle sammen, vi bare kigger hinanden i nakken, fordi vi kigger ud på badelandet. Er det ikke rigtigt? Jeg hørte ikke lige, hvad du sagde i morgen. Jeg hørte ikke lige, hvad du sagde. Jeg hører aldrig efter, hvad jeg siger. Ej, men så siger du bare noget for at trække vejret. Oh
my god. Så får jeg en gang hvidløgnsbrød her ind til først. Ej, det ser godt ud. Ej, er alt det til os? Det er det, ja. Det ser godt ud. Ja, det ser virkelig godt ud. Det er også lidt vildt, at sådan køkkenet har åbent, kun for vores skyld. Nå. Du kunne ikke vente på os andre. Mm-hmm. Hov, ej. Ej, hvor er det? Ja, slap nu af. Det lyder ligesom Max nu. Ja. Ja, det er ulækkert. Ikke også? Du skal ikke lyde ligesom mig. Nej. Jeg er klar. Tak for mad. Tak for mad. Det var lige så mange gange tak for mad. Det var fantastisk. Nej, hun rører engang med trampolin. Hun hænger bare i luften. Prøv at køre Naja vildt meget højt op. Det kilder virkelig. Det kilder virkelig en mave. Nu skal jeg op og prøve en svævebane, og jeg vil lige sige, at er det her ikke det eneste Lalandia, der har en svævebane? Indenfor jo. Hvad gik galt? Er du for stor? Jeg tror, Max er en anelse for stor. Max! Sådan der frem, og så lige hænger det ind først. Sådan der. Så er du videre. Det er sådan lidt bange lige nu. Hvad er det, jeg laver? Ah! Altså, skal jeg bare hoppe her? Ja. Hoppe fast i knoren. Ej, det var ret sjovt, det der. 3, 2, 1, nu! Jamen, der sker ingenting, fordi jeg har sådan nogle bukser på, der ikke kan rusje. Jamen, det er rigtigt! Fordi at Mutti og far, de har faktisk lavet deres helt egen øl. Mutti og Trucker. Et sted, man virkelig havde forventet, de ville blive placeret. Sådan der. Skal Morten lige smage det her? Det er meget mig-agtigt. Mm. Hvis det er en smag. Altså man kan godt smage, at du har fået citron og timian i. Ja, ikke også? Jo. Og det er ikke bare fordi du sidder og læser det. Ja. Jeg synes også, det smager lidt af vand, bygmalt, hvedemalt, citronsaft og humle. Og sådan lidt. Det er bare ingredienserne. Jeg føler, at den er bedst før den 31.3. Skal jeg lige vise jer, hvordan man gør det her. Det handler bare om at finde hjørnerne. Og hvis du ikke kan finde dem, så er du bare ligesom mig. Og jeg kan eventuelt hoppe lidt. Skifter du aldrig sengtøj derhjemme? Ligner jeg ikke en, der gør det hele tiden? Godnat. Så godt. Sweet dreams. Ja. Oh. Hold da op, Max. Nej. Wow. Det er jo farsdag i dag. Tak. Mm. Det er så fint. Jeg skulle lige haft lidt før, for vi mangler jo salt til vores æg. Der er en lille smule æghed, fordi at jeg glemte at købe gave. Så far han sidder og åbner en masse gaver for alle de andre. Sådan er det, Morten. Har vi rullepøl? Så har vi simpelthen fået indviet det nye Lalandia. Og jeg kan godt sige jer, I kan godt glæde jer, fordi det er virkelig hyggeligt. Og en ting jeg glemte at sige, så er det faktisk, at det også ligger tæt på stranden. Hvis man lige får lyst til at gå en tur på stranden, så kan man også det. Og byen også. Ja. Tusind tak, fordi I så med. Og tusind tak til Lalandia for at invitere os. Husk, abonner, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Hej, hej. Tjek familien ud nede i beskrivelsen. Ja. Adios, amigos. Hej, hej.